Jeg ser faktisk ikke. Jeg ser ikke særlig mange film, men jeg vil godt anbefale folk skal se en film, som jeg synes er rigtig god, som en af mine yndlingsfilm, som der er sikkert rigtig, rigtig mange, der kender den. Men den kommer jeg egentlig bare til at tænke på, fordi vi sidder i det her vildt flotte fotostudie inde i Indre København nu. Og det er en film, som er fra 1966, og instruktøren hedder Michelangelo Antonioni, og filmen hedder Blowup. Og derudover at være en rigtig, rigtig god historie, så er det en visuelt ekstremt interessant film. Og der er sådan en masse... altså det er sådan... For mig, hver eneste gang jeg ser den film, så dukker der et eller andet nyt op i den, som jeg ikke har mærket til. Eller en eller anden ny, men sådan fortolker noget på en anden måde. Og så er den ja, tilpas art og tilpas 60'er flippet. Og ja, ja, det ved jeg sgu ikke. Jeg kan sgu ikke... Det er en film, som jeg har set, uden at være så sådan reflekteret over det. Jeg kan bare rigtig godt lide den. Så jeg er sikker på, at alle, jeg har talt med, som har set den, har fået noget forskelligt ud af den. Så den film kan jeg anbefale.